Der havde jeg fået et job som færgemand på en af de små sydfynske øer, der sejlede over til Fyn og ud til øen. Jeg boede sammen med min kone, Anna, som desværre var syg. Livet gik nogenlunde. En dag, der står jeg og venter på, de sidste passagerer er kommet ombord, og så pludselig så kommer der en strålende, smuk kvinde i sådan en gul kjole gående ned, og hun skal ombord på færgen. Helt fantastisk. Og jeg får ordnet de ting, jeg skal, og ser